Ja, så prøver vi at nakke en queen, som er en af de mest skrækgeniale maskiner i det spil her. Det er totalt snigeren, når man skal tage sig af sådan en. Ja, det er sådan en grenade launcher, jeg har gang i der. Jeg er ikke ret god til det her, kan jeg også sige. Nå, men jeg prøver at snige mig ind på den og nakke den. Man kan ikke nakke den alene, man bliver nødt til at være flere om det. Det vil sige, at du bliver nødt til at arbejde sammen med nogle af de andre spillere. Og det er ikke altid, man kan stole på dem. Nogle gange så skyder de der i ryggen for at stjæle dine våben fra dig, eller hvad du ellers går og bærer rundt på af valuables. Man arbejder bare på at skyde den i smadre, og så ender det så med. Det gør det så ikke den her gang, fordi jeg stikker af. Det vil man også kunne se i slutningen af videoen. Jeg stikker af for at redde mig selv. Jeg får ikke nakket det. Imponerende er det. Og sjovt. Mega sjovt. Det er det. Der er en af dem der, jeg arbejder sammen med for at prøve at nakke den. Men den ligger bare lidt forvirret rundt, faktisk. Den kan tage dig ud, eller den kan dræbe dig med et enkelt skud, så smadrer den dig. Så ja, jeg tror det er her, jeg vælger at stikke af. Og så møder jeg lige en af de andre maskiner, som prøver at slå mig ihjel også. Det gør de alle sammen. Alt hvad du møder på at slå dig ihjel. Så der er man lige nødt til at gøre et eller andet. Jeg ved faktisk lidt om den får brændt et par gange. Ja, man gemmer sig lidt, og så skyder man på den, og så finder man et nyt sted at gemme sig. Og forhåbentlig får man nakket den. Jeg tror, jeg får den nakket det. Ja. Og så skal jeg finde et sted, hvor jeg kan komme ud af banen og i sikkerhed. Og der løber jeg så hen til et sted der. Jeg kan ikke rigtig se, hvor langt der er derhen. Der er et pænt stykke derhen. Og man kan jo lige så godt lute lidt på vejen og se, om der er noget, man kan bruge. Så kan man lige se mit inventory, hvad jeg har samlet af sager. Det er så et extraction point der, som man skal aktivere, og så vil det så, efter noget tid, så vil det åbne sig. Så kan man bare håbe, at man ikke bliver nakket i mellemtiden. Der har jeg lige kottet lidt i det, fordi der er ikke nogen grund til at sidde og glo på, at man venter på den. Men ja, så åbner den. Og så skal man lige taste den kode der, og så kommer man tilbage til Speranza. Det er der, man har